Kæft, hvor er du genial, Carsten. Vi vil gerne brande Hedenstederne. ABC, CBA, Carsten Brandt Andersen. Vi vender tingene på hovedet. Du skal ud og møde borgerne. Jeg kan mærke, du er lige så tændt, som jeg er. Jeg er på Hovedvejen. Ja. Hej, et sted mellem Horsens og Vejle. Hej. Undskyld, jeg forstyrrer, men du har ikke lige et toilet, jeg må låne med. Jo, kom ind så. Tak skal du have. Carsten. Hej, Anne-Mette. Det er lige herinde. Tak skal du have. Kom så lidt, Carsten. Der fik du lige reddet mig en gang. Det sidste spørgsmål, så skal jeg nok smutte igen. Du ved vel ikke, hvor man kan købe en kaffe latte her, vel? Det kan du da få herinde. Du laver kaffe latte? Ja, latte, macchiato, cortado. Så stopper jeg dig allerede ved latte. Bare med et lille skvat mælk. Det er fantastisk. Jeg har lige været nede på kommunen. Ja. Jeg er branding-ekspert, jeg skal lige. Aha, Carsten ja, Brandt spændende. Andersen. Hold nu kæft, en krabat, hva'? Er det din maskine, den der? Hold nu kæft. Det kræver stort kørekort. Er du sindssygt, den er flot, mand. Hva? Det er jo noget af det særlige ved at flytte til Hedensted Kommune. Så får man råd til lidt flere goder. Så det er simpelthen en belønning, kan man sige, næsten fra Hedensted Kommune at få sådan en der? Ja, det kan man sige. Hold da kæft, ja. Men hvor mange bor I her? Er du gift? Ja, jeg har mand og 2 drenge. Okay. Hvor gammel nej, det var mere. Nu, jeg kan sige lige ud. Jeg var ved at spørge dig, hvor gammel du var, men det spørger man jo ikke en kvinde om. Nej. Skal det et nyt sted, eller? Vi byggede selv for 4 år siden. Okay. Der skal også laves nogle kopper kaffe på den der, for at tjene sådan en drønner det ind, hva'? Ja, men jeg nyder også at kunne invitere veninderne på en kop god latte. Ja. Hvornår holder du veninde der igen? Nej, ikke altså. Nej, hvad hedder det? Men det er... den tager jeg lige, den der. Ja, så laver jeg kaffe. Hej, skat. Jeg er lige ude ved Anne-Mette og få mig en kop kaffe. Ja. Nej, det er jo fordi, jeg lige er ude og få Hedenstederne lidt ind under huden. Nej, ikke sådan ind under huden. Nej. Selvfølgelig kan man da invitere på kaffe, uden der er noget skat. Lad det være. Er du klar til kaffe? Det kan du tro, jeg er. Men hvad gør man så, når man ikke tager på kaffedate ude i byen? Så hænger vi ud hos hinanden. Nå, okay. Nå. Så der er fællesskaber ude? absolut. Hold nu kæft. Den er sgu... Det er en ordentlig omgang, Anne-Mette. Er det et hjerte, du har lavet? Ja. Ja, det kræver lidt øvelse, men jeg synes, jeg har styr på det efterhånden. Nu er det ikke for at være uhøflig eller sådan noget, men vil det være okay, jeg tager den to go? Ja, du har sikkert travlt, ja. Ja, det har jeg. Men ved du, så jeg kommer bare forbi med koppen en anden dag. Jeg er meget hernede lige for tiden. Tak, Anne-Mette.